Der står en fed bær! Skal vi skynde at komme herover? Oh! En gun? De kommer snart, Nico. Kan du høre dem? Nej. Du skal bare se, når jeg skal... Åh, der kommer sådan en stor fed fyr. Alt hans gas, det er hvad? What the fuck? Der kommer nøgne mænd efter mig. Alt for meget min barndom. Hva? Åh, der var bare flæskesteg over det hele. Hun taler op til mit hjerte. Can you give us some money? Nej. Vi går her. Jeg gemmer mig på et værelse. Jeg ramte ikke et skid. Hvad fanden, de voldtager hinanden? Tak for ingenting. Ja, hold, Nico. Jamen, lock the big guns. Hold. Som sidste runde. Du har en god start på runden. Hvad? Mig med shocks? Ja. Jeg hader dig lige nu. Simon, hvad fanden laver du? Han er usynlig! Der kommer nøgne mænd efter mig. Alt for meget min barndom. Hvad?